Jeg vil gerne fortælle om, hvad det vil sige at dyrke et idol, eller med andre ord at være fan. Jeg har selv været fan af forskellige musikere og musikgrupper i mange år. Jeg har også selv været til en del koncerter og oplevet fagkulturen på nærmeste hånd. En fan er en fanatiker eller en tilhænger af f.eks. en musikgruppe eller en fodboldklub. Jeg er sikker på, at I selv også selv kender til følelsen af at være fan og tilhænger af en musikgruppe, sportsudøver eller andre. I har sikkert også selv været til koncerter eller sportsbegivenheder, så I kender sikkert også følelsen af at se op til nogen. Men hvorfor er det egentlig, vi ser op til nogen? Hvad er det, vi får ud af det? Og hvorfor fylder det så meget i vores liv? Idoldyrkelsen er noget, der altid har eksisteret. Men at sætte op til profeter, helte, krigere, musikere og mange andre. En af årsagerne til, at vi ser op til vores idoler, er, at vi beundrer og nogle gange misunder det talent og de egenskaber, de har. Fordi vi selv har talentet eller egenskaberne. En anden årsag er, at vi skaber vores identitet og skaber et fællesskab ved at samles som fans omkring et idol. Med andre ord, vi får beundring, identitet og fællesskab ud af at være fans. At være fan kan være meget forskelligt afhængig af, hvilket slags fan man er, og hvor meget det fylder i ens liv. Der findes tre forskellige måder at være fan på. 1. Den hæmningsløse fan, det vil sige, som udviser tegn på forelskelse og besættelse af deres idoler. De besvimer, stalker, overnatter flere dage i telt forud for koncerter osv. 2. Den normale fan, som ikke er besat eller afhængig, men har et balanceret forhold til deres idol. 3. Den religiøse fan, som minder lidt om den hæmningsløse fan, men opfatter sit idol som nærmest guddommelig. Det vil sige, at idolet i fansens øjne har guddommelige egenskaber. Det at være fan i dag har, er en fast ingrediens i de fleste unges liv. Og adgangen til medier, såsom YouTube, Facebook og Instagram, gør, at fansene er kommet meget tættere på deres idoler og har adgang til at følge dem 24/7. Af samme årsag forandrer fankulturen og fællesskabet omkring idolerne så meget disse år.